at gå videre med. Shire er jo inden for trækhestkategorien, men anderledes end de jyske og de belgiske, der følger efter. En anden skabelon, en anden baggrund, stammer fra England i Midlands. I England verdens største hest er det mål på stangmålet. De største eksemplarer, jamen de bliver jo op imod 220 år, måske endda lidt mere, for de er jo største. Så de er absolut, hvad angår højde, det største, de præsenterer inden, og vi kan lige måske se her på bil, så får vi et godt indtryk af, hvor stor de i virkeligheden bliver. Shire, det er jo en gammel race. En race, som har tjent til føde, både foran kloven og i transportopgaver i andre sammenhænge. De har derfor uden via deres imponerende ydre udstråling og store evne og trækkraft, energi, jo udført opgaver, som kræver, at man er sådan lidt på, hvis man kan sige det på den måde, forstået på den måde, at de har været brugt til flere opgaver, hvor man skulle føre sig frem og have blik frem. Det er Shire også rigtig gode til. Så mange evner har de, størrelsen er jo som nævnt et særkende for dem. Først i udstillingen har vi en hoppe uden køl ved siden, og det er kanon 116 i Nørgaards Patricia, efter valgsdagen, Honest Tom, og det er en 12-årshoppe, hvor her flot i fremtoningen, fint i linjerne, lidt lignende i årlinjen, men hun er altså også 12 år gammel, ellers typisk i udtrykket velstillet, rent og tørt fundament, og en ganske fin, så det er allergisk, dog lidt snæver bevægelse fra 23-årige. Så er det over til Thors og Hoppe, kanon 117, det er Rose Smith Macy Gray fra Biograf Christensen i Tommerup. Her skal vi lige have alderen i baggrunden, og så er størrelsen jo absolut passende. En fin og velmoduleret ung hoppe i passende udvikling med et godt udtryk. God energi, og ellers også et godt, rent og tørt fundament, der er grundlaget for en videre og positiv udvikling og 22 point. Så er der to valder. Kanon 119 og 20 er det nævnte rækkefølge, en med de maksimale 24, efterfulgt af en med 23 point. Vi får dem lige frem fra volden, og så lyder vi synen først af kanon 119 fra Tine Christensen Aalborg. 8 år gammel er han Goldstone Lost efter Walton Supreme, og derfor er vi jo virkelig, som jeg nævnte tidligere, et indtryk af størrelsen, når vi er ved at være deroppe af. De er jo en mægtig og imponerende hest som udgangspunkt, og han er den her i særdeles god og racetypisk helhedsindtryk. Der er godt og velformet kryds, velstillede lemmer, kun og energisk bevægelse. Han finder jo virkelig i land, så det vil noget, når han sådan skrider jævnt og energisk frem, og maksimalt 24 point var der også til ham en imponerende hest. 120 følger efter, det er Shire Farm Braveheart fra Kierkegaard Christensen, Tommerup, 5 år efter Leverton Statesman. De er knap så stor, men ellers også her fin og racetypisk i udstrålingen. Der er en klein fundament i forhold til de i øvrigt passende store partier, og også en god og energisk bevægelse og 23 point. Det var en kort gennemgang af de store og imponerende Shire-heste. De stammer fra England, at globale udbringende har altid penge, der har stor opmærksomhed på grund af størrelsen. Det er en ting, men også på grund af en meget effektiv arbejdsevne. Det er jo store dyr, det er stærke dyr, samtidig langlivet, og som følger der er jeg også i stand til at flytte sig hurtigt og effektivt, og den del er nødvendig. Tak og tillykke. Følger efter. Den belgiske hest er jo en for trækhestekategorien, og stammer fra Belgien, Nederlandene. Det er jo, regner man med, og siger man normalt, verdens mest udbredte trækhest. Globalt udbredt, værdsat for enestående styrke. Det er store, muskuløse dyr, vi får der lige frem holdvis, hvis vi kan det. Hvis vi kan dele holdet, så vil det være rigtig fint. Store og stærke dyr er de belgiske heste, og man vil se, når de lige skrider rundt, så det er en dyb og bred, muskuløs og stærk helhed. De tegner, når man vurderer deres eksteriør.
Godt, det er det. Det er også det, der har været kendetegnet for dem, og grunden til, at de kom til Danmark i slutningen af 1800-årene, blev hurtigt populære, fordi deres trækevne var uovertruffen. De klarede selv de mest krævende opgaver og blev hurtigt de store landbrugs foretrukne trækkraft. Dyb, bred, stærk, muskuløs og med en helt positiv indstilling til arbejdsdagen. Det var nøgleordene. Kanon nummer 109 er placeret først i holdet, og vi får i løbet af et kort øjeblik bevægelse i det igen. Det er fra Hans Thorup Rems forgårdens 13 års, efter vi tager ud de vinkelpil, stor og muskuløs, veltrænet og stærk, i fin dagsform og med god bevægelse, og 23 point. 113 følger efter. Det er fra Lars Gustafsson i Færdsdæv, hvor det er gårds Marie. Vi prøver bare at trække stille og roligt med, så vi får dem at se i opkommenteringsordenen. Også 23 point til hende der, Gunnar Gårds Marie. Også en utrolig dyb og bred, harmonisk og stærk model. Altså med 23 point. 110 følger efter. Det er huset af Kriplev fra Hans Thorup Rems. 9 år gammel. En fin model af passende størrelse. Knap så kompakt i forparten, som de er knap så langstrakt, men ellers energisk og ren og tør fundament og 23 point. Tredje placeret var hun, og så er vi 112, Rosefors Jacqueline fra Carina Nielsen Dør Durlov i Hestværen 7 års. Efter Jacques i Gondborg er passende størrelse, der over den brune på modstand side, fjerde placeret i holdet. Fine partier i god harmoni, dog lidt vin og overlinje, som lige en anelse vin i overlinjen, men ellers rent og tørt fundament. Lige klart så fremdeligt i bevægelsen, som vi først i holdet, og 23. Den skimlede Mette Støvergaard følger efter, der nu er 111, fra Hannes Storm Rems forgår, eller 8 år særligt, som fremstår i en form, i knap så bred som de første, men ellers er harmoni tilfredsstillende, velrejse i forparten, lidt langt og lidt lignende i mellemstykket, og med god energisk skridtbevægelse og 22 point. Og 108 her foran mig følger op i rækken. Det er vores Josefine fra Carina Nielsen Udlund i Hestvær, 17 år gammel, det er baggrudet i fin form, ganske velbevaret. Lige knap så fri bevægelse som de første, hvilket er naturligt nok, og også lige knap så ren og tør, specielt i halsen. Det er unaturligt efter 17 år, hvor man har været ude og arbejde, så vil der let komme lidt af den slags smådetaljer, men ellers en flot silhuet og 22 point. 114 følger efter Tours af det. 114 Bianca Villa Viciosa fra Hans Thorup Rems følger efter, og vi skal lige have alle i baggrunden. Det bliver jo en betydelig silhuet og en helhedsbillede, der møder os. Det er ikke svært nu, men ellers er gode syge. Det er toppen og hælden i krydset, men det indikerer også, at pusten naturligt krydsrammerne er ved at være der. Og så skal vi lige have den sidste del af overlinjen med, hvordan den sidste og harmoniske helhed gennem overlinjen og baggrat. Lidt klein, men ren og tør fundament og 22 point. Hjertelig tillykke til hende, og så er det Valla, der følger op. Kanon nummer 115 er det, Gunnar Gårds Arthur fra Kasper Bohr i Agerup. 7 år gammel og i ordentligt til Valla, der størrelse og store rammer. Kun musen natur, rent og tørt fundament og god trækbevægelse. Vi lader ham lige gå en omgang, så vi ikke kan se ham fra alle sider. Ganske imponerende i helhedsbilledet og silhuetten. En god illustrator for, hvor store og stærke de belgiske heste er, når vi sådan rammer fuld udvikling og kvaliteten af i orden. 23 point er der til ham, og en hjertelig tillykke med resultatet. Vi siger tak til belgiske udstillere og belgiske heste. Vi får dem lige frem den sidste gang af her foran tribunen, efter hvad jeg havde gjort for baggrund og bedømmelse. Tak til udstillerne og hjertelig tillykke med resultaterne.
mens... det kan vi ikke. Vi tager afsked med dem, vi skal nok ikke klappe alt for meget. Så siger vi endnu en gang tak. Tillykke, nyder og syvende valg. Det er jo en fornøjelse at se store og stærke heste faktisk stå i så fin form og helhed. Og i langt de fleste tilfælde får vi også en rigtig fin, effektiv bevægelse i nordvind-fremdrift til følge og som helhed. Og de nordvind har jo altid været afgørende for de svære hestetyper. Det er her, vi skal tjene til følge. Herefter er en af